I dag fejrer Aarhus byens store filmmand Niels Malmros, der fylder 60. Men i Horne ved Hirtshals bliver han fejret hver dag. Og det er så Empire State Building. Gang på gang dukker yndlingsklippet fra Kundskabens træ ud fra hjemmesiden i Horne. Jamen så ham manden. Det er vinduespusseren. Ingen tvivl. Her sidder en ægte nørd. Højskolelærer Hans Vendelbo Bøger kan så godt som alle replikker fra Niels Malmroses generationsfilm Kundskabens træ. For 22 år siden så han filmen for første gang, og nu står han meget tæt på Malmros. Det er sådan en blanding af den her nørde tilgang, kult tilgang til det. Specielt Kundskabens træ, som altså står med hjertet allernærmest, har jo en række kitsch replikker. Og filmen stikker dybere og kan nogle flere ting og rammer nogle helt andre toner i mig. Er det dig, der sidder og summer? Ja. Nu sidder jeg jo ikke nødvendigvis dagligt og arbejder på den her hjemmeside, som er det, der tager mest tid for mig i øjeblikket, men der går en 10 timer om ugen på det her. Og så kan man jo af og til godt tage filmen ned af hylden stadigvæk og nyde den. Den tager i mig væk 2 timer. Hvad savner du ham, når han sidder og leger sammen med Malmros? Ja, rigtig meget. Rigtig meget. Og så går jeg ind og prøver at se, om jeg sådan kan banke på ind til hans verden og trække ham lidt ud. Og det lykkes nogle gange, og nogle gange ikke. Ja. Sådan er det jo. Nogen går til fodbold, og Hans går så ind i hulen derinde. Siden er blevet anerkendt som den officielle kunstgennemstræk hjemmeside. Hvad betyder det for dig, at man får sådan en anerkendelse? Det gør mig pavestolt. Det gør det. Og det betyder også, at den fascination, jeg har af den film, at den ikke kun den er kommet ud af hulen nu. Den er kommet ud af søndens hule, kommet ud i lyset. Niels Malmros er på vej med en ny film. En forestillelse af historien i Kundskabens træ. Og det appellerer til fantasien i hulen i Horne. Det at få lov til at optræde i Niels Malmros film, det må være mit næste ønske. Har du fået et løfte om det? Det har jeg ikke. Jeg har ikke tur at spørge endnu. Hans Vendelbo Bøggers hjemmeside kundskabens3.dk besøges dagligt af 60-70 Malmros interesserede.